Vi bruger billige tricks for at få folk til at komme. Vi spiller Dirty Dancing, men det nummer har også en symbolværdi for den næste taler, vi skal høre. Fordi vi skal her den næste halve time møde noget, der faktisk er sjældent, nemlig unge kvindelige iværksættere. Iværk og Vækst sætter jo i år fokus på diversitet og dermed også spot på, at vi kunne godt være endnu flere kvinder med betegnelsen iværksætter. Og nu skal I altså møde to af dem, som har realiseret både store iværksætterdrømme og meget stor passion. Og de evner faktisk at udvikle koncepter, som ikke er set før, og måden de markedsfører deres produkter på, er heller ikke altid set før. Elisabeth Dalsgaard, hun ejer både 5 danseskoler, men hun har også et helt danseunivers. Hun laver danse-events og danserejser og motionskoncepter fra Sydafrika og så op til Farum. Og Elisabeth, hun kommer konstant med nye koncepter og siger med et ord, at hun sælger livsglæde. Og det er jo ikke så dårligt endda. Nu kan I høre historien om, hvordan Dirty Dancing 11. september og en frisk borgmester blev starten på Elisabeths iværksætterrejse. Værsgo, Elisabeth Dan. Tusind tak. Ja, kan du sætte PowerPoint? Det var lidt for langt. Vi er kommet. Jeg kan køre den tilbage her. Sådan der, så var teknikken også. Ja, hvor har jeg glædet mig til at komme her i dag og fortælle lidt om, hvordan min passion, nemlig det at danse, er blevet til min levevej og faktisk har været det de sidste 16 år. Byd livet op til dans, og lad være med at vente på at blive budt op. Det er mit motto. Og for at fortælle jer, hvor det hele startede, ja, så spillede vi lige Dirty Dancing før. Jeg kan se, flere af jer begyndte at sidde, og jeg var over og spørge teknikeren, om han ville lave løftet med mig. Det var han så ikke med på, men skidt med det. Men Dirty Dancing kom frem, da jeg var 10 år gammel. Jeg boede i en lille by over i Vestjylland, og jeg har altid sagt, at jeg ville danse. Jeg har altid sagt, at jeg ville være danseinstruktør. Men da jeg så Dirty Dancing, så tænkte jeg, at det er det, jeg skal med mit liv. Jeg skal undervise på The Kellermans. Er der nogen her, der har set Dirty Dancing? Jeg skulle måske spørge modsat nogen, der ikke har set Dirty Dancing. Nå, men Kellermann til det her hotel, hvor de underviser gæster i dans. Det var det, jeg gerne ville med mit liv. Dengang var der jo ikke internet, så jeg kunne ikke lige undersøge og google The Kellermans. Så jeg tog op på det lokale bibliotek og fandt ud af, at The Kellermans eksisterer ikke. Jeg spurgte bibliotekaren. Og min drømme brast, hvad skulle jeg så lave med mit liv? Men hun var sød, og hun sagde, jeg tror, jeg har fundet det, du leder efter. Det hedder Club La Santa og ligger på Lanzarote. Og der endte jeg så med at tage ned 18 år gammel, da jeg var blevet student, og undervise i dans. Og det blev starten på mit dansekoncept. Netop, at dans skal være for motion og livsglæde. Jeg kom derned i plisseret nederdel, højhældet sko, stod om aftenen og kaldte folk sammen til ballroom, ligesom i Dirty Dancing. Men folk kom i deres sportstøj og var afslappet og tænkte bare, jeg skal ikke derind og stå og styles op. Så da jeg selv begyndte at tage sportstøj på, gummisko, og stå mere nede på jorden og sige, det er lige meget, om det skal være teknisk rigtigt. Jeg havde kun folk en uge, de var kun på ferie. Jeg kunne ikke udvikle dem uge for uge. Så fandt jeg ud af at undervise i dans meget mere lige til og bare få glæden, i stedet for det hele skulle være så opstylet og korrekt, som der, hvor jeg faktisk kom fra, den rigtige dansverden. Jeg blev 2 år på Club La Santa, tog til København og læste idræt på Københavns Universitet, fordi jeg ville gerne have noget mere viden om træning og fysiologi, inden jeg skulle ud og åbne min danseskole. Så skete der noget 11. september 2001. Den dato tror jeg, I alle sammen kan huske, hvor I var og hvad I lavede. Jeg læste psykologi på universitetet. Jeg havde en drøm om at blive idrætspsykolog. Og jeg manglede et halvt år en hovedopgave, så blev jeg kandidat. Og så skete det her 11. september 2001. Jeg havde været ude at undervise, kom hjem. Min daværende mand sad i sofaen, kiggede i fjernsynet og sagde, se hvad der er sket ude i verden. Min første kommentar var, nu skal jeg være selvstændig. Og det var sådan et, okay, verden falder af lave, og du tænker bare på, at du skal være selvstændig. Ja, det gør jeg. For det var det, der skulle til, for jeg mærkede ordentligt efter nede i maven. For hvad sker der i morgen? Vi ved ikke, hvor længe vi er her, eller hvornår der sker et eller andet. Og når jeg mærkede rigtigt efter, det eneste, hun ville, var at danse. Ikke? TV2, den kender I det, eller den tekst.
Og det der med at blive kandidat i idræt og psykologi, det var vel egentlig bare fordi det lød lidt sejt. Og jeg kunne sige, at jeg var kandidat. Men jeg ville meget hellere bare danse. Så jeg tog et møde med en studievejleder dagen efter. Jeg fik orlov. Det har jeg faktisk stadigvæk. Så hvis jeg beslutter mig for nu at gøre min studie færdig. Men jeg har aldrig kigget mig tilbage. Men det var en skelsættende dag, der skulle til, før jeg sagde, nu gør jeg det. Og så startede jeg Swingtime, som er, ja, danseskoler, danserejser. Jeg har 10 uger om året, hvor jeg tager til både Barcelona og Club La Santa med folk, der gerne vil lære at danse en uge. Jeg laver firma-events, firma-underholdning, tager ud til fester og lærer folk at danse. Jeg har faktisk lyst til at lære jer alle sammen at danse i dag. Yeah! Men det har vi desværre ikke tid til. Yeah! Okay. Nå. Jeg sælger undervisningsmusik, jeg laver uddannelseskurser, shows, foredrag. Jeg har været medforfatter på Danmarks største e-bog, der hedder Idrætsportalen fra Gyldendal, hvor jeg har fået lov at skrive om dans, hele dansens historie, hvordan er dans kommet til Danmark osv. Jeg har lavet et dansekoncept, jeg har lavet til et registreret varemærke, og det skal jeg fortælle jer lidt om, fordi hvordan kan man tage en bevægelse eller en dans og lave til et registreret varemærke? Det troede jeg faktisk ikke selv, man kunne, men det kan man. Og det hedder Ballroom Fitness, og efterfølgende har jeg så også lavet noget, der hedder Parkinson Ballroom Fitness. Det skal jeg også fortælle jer mere om. Højdepunktet for min karriere var, da jeg i 2013 blev kåret på en stor dansemesse over i England, i Blackpool, til årets instruktør. Der var 7.000 instruktører fra hele verden. Det var det skub, der skulle til, før jeg for alvor troede på, at er der noget, jeg kan finde ud af, så er det i hvert fald at undervise i dans. Det her med at registrere et varemærke, Ballroom Fitness, det startede egentlig bare med, at der var mangel på mænd på min dansehold. Er der nogen af jer, der måske kan kende genkende til det? Ja, man sidder og ser vild med dans og tænker, yes, kigger på sin mand, nå skat, skal vi til dans? Og han kigger alle mulige andre steder hen, for han skal i hvert fald ikke til dans. Og danse ligesom Jesper Skiby eller Allan Simonsen eller et eller andet. Så der var rigtig mange, der gerne ville danse, men ikke kunne lokke deres mand med. Og jeg tænkte, det er jo ikke fedt at stå to piger og danse sammen. Jeg har selv, da jeg startede til dans, skulle danse herre med en anden pige. Prøv at spørge, om det var fedt. Det var alt andet end fedt. Og jeg tror allerede dengang blev min drøm skabt om, jeg skal gøre et eller andet ved det her. Jeg lavede et dansehold på min danseskole, hvor jeg skrev, kom og lære pardans uden en partner. Jeg kaldte det ikke Ballroom Fitness på det tidspunkt. Og det væltede ind med kvinder i alle aldre, der gerne ville lære at danse uden en partner. Det vil sige, der var ikke så mange mænd. De få mænd, der kom, de synes, de var i heaven. De stod bare omringet af 50 damer og tænkte, yes, her bliver jeg. Så skulle jeg finde ud af, skal jeg holde det her inden for mine egne 5 danseskoler og sige, det er mit? Eller skal jeg prøve at få det spredt ud og faktisk til hele verden? Og heldigvis gjorde jeg det sidste. Jeg skulle have møde med en advokat, der havde speciale i registreret varemærker og licensaftaler. Hun kiggede lidt på mig, da jeg sagde, det er en dans, jeg gerne vil lave til et registreret varemærke. Okay, en dans. Jeg fandt så ud af, at man kan ikke tage en decideret bevægelse eller et trin og registrere, men man kan tage et koncept, man kan tage en beskrivelse og et navn. Derfor var det også vigtigt, at det navn, jeg fandt på, skulle være noget, der fangede og virkelig beskriver det, vi laver. Og ballroom, det er jo det engelske betegnelse for standarddannelse. De klassiske latinamerikanske danser osv. Og fitness, vi skulle jo også træne samtidig med. Og det skulle være noget, der også kunne gå til andre lande. Derfor international ballroom fitness. Og det har ført mig rundt i hele verden. Ja, Virgin Active med Richard Branson i spidsen hyrede mig til deres 100 fitnesskæder i Sydafrika, hvor jeg skulle ned og lave ballroom fitness. Jeg har været i Skotland, England, Holland, Spanien. En fantastisk rejse. Og jeg siger, når jeg underviser i dans, så min primære varebetegnelse, min primære ydelse, det er livsglæde. Jeg var til et netværksmøde, hvor folk spurgte, hvad er din primære ydelse? Det er ikke dans, det er livsglæde. Det gik for alvor op for mig, da jeg mødte Annemette Rasmussen, den tidligere statsministerfrue. Hun var ambassadør for Danmarks Parkinsonforening, og hun sagde til mig, Elisabeth, der er forsket i, at dans er godt for folk med Parkinson. Men det koncept, de bruger, det er et koncept fra USA, der tager udgangspunkt i ballet og moderne dans. Kan du ikke lave noget med dit ballroom? Og det gjorde jeg. Jeg udviklede mit Parkinson Ballroom Fitness Dans,
Og det har jeg nu danset i 4,5 år. Det har gjort, at vi har fået støtte fra Trygfonden. Vi har været på tv med mange forskellige indslag. Og de her mennesker, der er ramt af Parkinson, finder faktisk ud af, at de via dansen får glæde og nyt indhold i deres liv. Så fra at det bare var en danseskole, jeg egentlig gerne ville lave, og finde den her niche og små koncepter. Og nu er Parkinson starten, men så er der Psykiatrifonden, Alzheimer, Skleroseforening, Diabetesforening, som jeg også er i dialog med, som er rigtig interesseret i at bruge dans som en terapiform. Gab, gys og guf. Når man har en virksomhed, så er det vigtigt, at man er med hele vejen rundt, og især når man starter op som selvstændig. Det har jeg fundet ud af. Både de sjove opgaver, men også de mindre sjove opgaver. Det er vigtigt, at man er med hele vejen. Så får jeg nogle gange spørgsmålet, er det blå piller, du tager, eller er det lilla piller, eller hvad for nogle piller tager du om morgenen, der giver dig energi, fordi meget af mit arbejde er jo at stå og hoppe rundt og danse. Men det er livsglæde, når jeg kan se, at jeg underviser i dans, og folk får noget igen, og der sker noget glæde, især når jeg har mine Parkinson-patienter, så er det jo det hele værd. Det er det, der giver mig energien til at blive ved. Så var der ham her, borgmesteren, vi kan kort nævne det. Da jeg startede min danseskole i Farum, der ringede jeg til Peter Brixtofte og sagde, du må kende byen. Er der nogle lokaler, jeg kan bruge? Og han var hjælpsom, og han hjalp mig i gang. Han inviterede mig med i det lokale erhvervsliv og præsenterede mig for de rigtige erhvervsfolk. Jeg var 25 år gammel, han hjalp mig i gang. Vær fræk nok til at ringe til kommunen, hvis det er dag, vi starter, eller nogle erhvervsfolk, et eller andet, og sige, jeg er her, jeg vil gerne i gang, men jeg skal have noget hjælp. Og nu er jeg lige ved at være færdig. Jeg skal bare lige sige til sidst, har det hele tiden været en dans på roser? Nej, det har det heller ikke for mig. Jeg startede i 2001 som selvstændig. Min daværende mand var bankmand. Jeg troede, jeg havde en god forretning, fordi han havde økonomien. Vi blev skilt. Jeg fik 2 børn. Nu går det lidt stærkt. Vi blev skilt, da den yngste var 8 uger gammel, den ældste var 1,5 år. Jeg troede ikke, jeg kunne fortsætte med at danse. Jeg troede bare, han havde været sød og lavet mig danse, fordi det var min interesse, og han var bankmand. Da jeg gik ud fra mødet med min revisor, og han sagde, du har en glimrende forretning, du kan blive i huset, hvis du vil. Du kan selv. Først der så jeg for første gang mine egne regnskaber. Det var 5 år senere, og det er noget, jeg fortryder i dag. Jeg ikke var med fra starten af. Så jeg tænkte bare, når han styrer økonomien, og jeg danser bare, var det fedt, at han ville lade mig gøre det. Men havde jeg nu været med fra starten af, så havde jeg jo haft et helt andet billede. Men det har jeg lært af, og i dag er jeg med hele vejen rundt. Og så tror jeg ikke, jeg har mere tid. Tak. Og jeg tænker, I kan jo stille, tænk over, om I har et spørgsmål til Elisabeth, fordi lige om lidt, når den næste taler har været på, så har I nemlig mulighed for at stille spørgsmål. Næste unge kvinde på scenen, det er Frederikke Schmitz, og Frederikke, hun sælger sko, lækre håndsyede italienske højhælede sko med topkomfort. Og her har vi altså en ung iværksætter, som kan lære os andre rigtig, rigtig meget om, hvordan man markedsfører et produkt og udvikler det i tæt samspil med sine kunder. Frederikke er her til at fortælle om sine største udfordringer på hendes iværksætterrejse. Okay, fair nok. Så vågner I. Jeg har lavet brands. Det er noget med nogle sko, de vil gå og gå i. Der er rigtig meget teknisk i det, men der er andre end mig, der siger det samme. Så det er ligesom baseline. Så har jeg været ude for en hel masse ting. Der var meget, der var svært. Der var meget, der var anderledes. Der var meget, jeg ikke havde regnet med. Jeg har prøvet at samle nogle af dem her. Og det kan være, I kan bruge det. Det kan være, I ikke kan. Skriv ned, hvis I har spørgsmål. Find mig bagefter. Tag det med, I kan, og lad resten være. Jeg tænker, at rigtig mange iværksættere kommer op til mig og spørger mig, hvordan starter man? Åh, der er alt det, jeg gerne vil. Hvad skal jeg gøre? Hvordan starter jeg? Hvad gør jeg? Det, jeg sådan typisk plejer at sige, det er, okay, det starter selvfølgelig med en idé. Men hvis ikke du har den der virkelig fede idé, men bare rigtig gerne vil være iværksætter, så kunne det måske starte med, at man kiggede på alle de trends, der findes i år eller næste år, og ser, hvor er der nogle huller? Hvor er der noget, som mennesker fremover får brug for i den her verden, på grund af den her trend? Så laver man noget der. Det vigtigste er, at man finder noget, man er passioneret omkring, og man finder noget, man gider arbejde med hver dag, alle timer af dagen, hele tiden, alle dage,
Hele tiden. Ja? Det er hele tiden. Du skal elske det, ellers så stopper du med det samme. Når du så finder ud af, hvad du vil lave, så finder du en ekspert. Det kan være nogen, som er ekspert på dit produkt, som ved alt om det tema, du bevæger dig indenfor. Det kan også bare være nogen, der har gjort noget lignende før. Det kan være nogen, der har et produkt, der er med en til. Det kan være dine konkurrenter. Jeg har nogle gode venner, der lige har kopieret et rigtig stort brand, og han lød som om, han var sælger. Det er lidt farligt. Men sælger og gik ind til konkurrenten, fandt alle værdierne, konkurrenten havde, gik ud og lavede det bedre. Det kan man også gøre. Bare sørg for, at I bygger det på noget, nogle andre allerede har samlet erfaringer omkring, så kommer I langt. Så gælder det om at teste det. Man skal bygge en prototype, man skal bygge et fancy MVP, et minimal viable product, et eller andet, der ligner. Det kunne sagtens være en landing page online. Det kan være en eller anden blank side, som du har lavet helt vildt fancy, og når man klikker på den, så står der, hey, vi er lige ved at launche, skriv det op, hvis du vil have at vide mere. Det behøver ikke at være noget, der fungerer. Det skal bare være noget, der kan teste ideen. Jeg byggede en sko, man ikke kunne putte fødder i. Men det virkede. Det viste ideen, det testede produktet. Så havde jeg sålen ved siden af, at du kunne putte den i din egen sko, og så kunne du se, om det virkede der. Så langsomt kom vi frem til noget, der blev en helt sko. Men bare du starter med et eller andet. Start med noget, du kan teste. Jeg lavede en Kickstarter-kampagne. Og den kan man se, den blev sådan ret meget produceret hjemme i min lejlighed, som er 42 kvadratmeter. Så det var virkelig sjovt. Man møbler alle steder. Det var rigtig fint. Det er en rigtig god måde at teste sit marked på. Det er at se, okay, vi putter det op online. Vi spørger en hel masse mennesker, vi ikke kender, på tværs af markedet og på tværs af kulturer, om de vil støtte det her produkt. Mit produkt blev støttet 220%, det vil sige 220% mere, end jeg havde regnet med. Så der var rigtig mange, der synes, det var en god idé. Det var pisse fedt, så kunne jeg lave en masse sko. Ja. Man kan også teste ved at gå på gaden, man kan stille sig ned på strøget, vise sit produkt til alle dem, der kommer forbi. Man kan gå rundt her og spørge alle de mennesker, jeg vil gerne lave det her, hvad synes du? Teste. Lad være at teste med dine venner, eller være at teste med din kæreste, eller være at teste med din mor. Teste med folk, der ikke kender dig. Mm? Produktion er noget, jeg rigtig tit får spørgsmål om. Hvordan fandt du din produktion? Hvordan gør du? Jeg vil gerne lave det her rigtig svære. Hvordan finder jeg dem, der kan producere det for mig? Og det er typisk sådan noget med, at folk de tænker, at jeg går på Alibaba og finder et eller andet. Det kan man måske godt. Men jeg tog på messe. Ligesom den her, så findes der messer for alt. Og hvis du tager til Italien, eller til Spanien, eller til Portugal, i hvert fald inden for mit felt, rigtig meget med mode og specielt med sko, så kan du finde messer for alt. Der er messer for lynlåse. Altså 12 store haller, hvor folk sælger lynlåse. Og man kommer fra hele verden for at finde den bedste lynlås. Trust me, du kan finde alt. Du kan finde en messe for lige præcis det lille bitte nørdede produkt, du gerne vil producere. Og så går man rundt, og så finder man, så er det simpelthen, det research er det hårde arbejde. Du går rundt, du snakker med folk, du viser din prototype, du finder ud af, at man kan, ligesom, der er noget kemi, og man kan finde ud af at bygge noget sammen, og man kan respektere hinanden, og så starter du. Jeg gjorde det 3 gange, og jeg brændte mig 3 gange, indtil jeg fandt de rigtige. Og sådan er det. Det tager tid, det tager ressourcer, det tager penge, det er mega irriterende, og derfor er det vigtigt, at du er passioneret. Fordi ellers bliver du træt. Ja? Så ud og snak med mennesker. Så kommer man igennem. Min første produktion, den var i Spanien. Den blev klaret med en iPad og Google Translate, for jeg kunne ikke spansk. Det er ikke helt smart, fordi når man så får produktet, så er der helt vildt mange ting, man ikke havde regnet med, fordi det var noget, Google Translate fortalte, der var noget andet. Så det er rigtig smart, at du kan sproget, eller du selvfølgelig kender en, der kan sproget. Nu producerer jeg i Italien, jeg snakker italiensk, det går rigtig fint. Online marketing, det startede, hele min marketingstrategi startede egentlig, fordi jeg ikke havde penge til marketing. Jeg skulle finde på et eller andet. Jeg lavede alle de her sko, og jeg skulle have folk til at snakke om det. Og jeg havde ikke penge til at putte reklamer. Hvad gør vi så? Fandt jeg ud af, okay, det kunne også være, at man kunne begynde at lave sko til de mennesker, der køber dem, og så spørge dem, hvad de egentlig gerne vil have. Så i stedet for, at det er mig, der dikterer, hvad du skal gå i, så kan du fortælle mig, hvad du gerne vil gå i. Så jeg lavede 8 par sko, 8 par støvler i 8 forskellige farver, lagde dem op på Facebook, og bad folk om at stemme. Da så havde gjort det, så lagde jeg den sko op i 6 forskellige farver, og bad dem at stemme på materiale. Da jeg havde gjort det, så lagde jeg den endelige sko op og sagde, hey, hvad skal hun forresten hedde? Og bad dem om at opkalde skoen efter en eller anden sej person. En veninde, en mor, en kendt, whatever. En person, som du synes er mega cool. Det fik jeg jo en hel masse tags ud af. Fik en hel masse likes ud af, og en hel masse shares ud af. Det gav rigtig god markedsføring. Og så byggede jeg egentlig fra der. Så nu er alle mine kollektioner lavet sammen med mine brugere. Der er ikke nogen, som, hvor jeg dikterer. Jeg laver et oplæg baseret på det, jeg har, de muligheder, vi har. Der er noget med strukturer, der er noget med, hvad for nogle hæle, vi har råd til osv. Så baseret på det, vi ligesom har muligheder, så laver jeg et oplæg. Og så bliver resten stemt ind.
Jeg har lige lavet en grøn støvle, der er rigtig pæn. Jeg vil aldrig selv have designet den. Den sælger helt vildt godt. Og det er jo for, fordi at kunderne har været med til at designe den. Det giver helt vildt god mening, og det giver helt vildt god marketing, synes jeg. En vigtig pointe er, at jeg laver sådan noget pre-order. Det betyder egentlig, at du kan gå ind. Lige nu er det 2 måneder før, det kommer til at blive 3 måneder før. Og bestille dine sko, inden jeg har produceret dem. På den måde så er du sikker på, at du får dine sko, fordi jeg har ret små batches. Og det er igen sådan noget med cashflow. Hvor mange penge har man? Hvor mange sko kan man købe? Så jeg køber det antal, jeg har råd til. Og så kan det være, at der kun er 12 i grøn. Og hvis du vil have en grøn, så må du skrive dig op. Det fungerer helt vildt fint, når man kan pre-order. Så går du ind og bestiller dine sko før tid, og du er selvfølgelig 14 dages returret for den dag, du modtager skoen. Så der er ikke noget med at snyde nogen. Der er bare noget med at vide, hvor mange vil gerne have den grønne sko, så jeg kan lægge en ordentlig ordre. Det er også rigtig smart. Hvis I kan lave noget, hvor I kan se, hvad markedet gerne vil have, kan teste, hvad det egentlig de går efter, eller måske endda få dem til at committe til produkter tidligere, så kan I nærmest producere til ordre, så taber I ikke nogen penge. Brandbuilding, det er også en anden en, folk spørger mig om, hvordan får du produktet ud, hvad gør du? Jeg bruger rigtig meget tid på at finde rigtig mange seje mennesker, som inspirerer mig, som jeg har respekt for, og som jeg synes gør noget godt. Og så snakker vi, og så er de, hvis de er med på den, hvis de elsker sko, hvis de synes det er fantastisk, så vil de gerne hjælpe. De fleste mennesker vil gerne hjælpe. Om det så er en eller anden fantastisk dygtig tech-person, som sidder et sted, hvor du aldrig har set ham, eller om det er en eller anden online-person, som er nærmest kendt, som Pernille Ålund, jamen, de er stadig mennesker. Og de vil stadig gerne hjælpe. Så du kommer rigtig langt ved bare at bede folk om hjælp, eller invitere dem på kaffe, eller der var en mand, der insisterede på, at han ikke havde tid til at mødes med mig, så fandt jeg ud af, hvad for en kaffe, men jeg skulle lige have mødt op på hans kontor med den kaffe, så gav jeg ham 10 minutter. Der er mange måder ligesom at komme ind på. Og Pernille, hun har forelsket min sko, og hun er fantastisk, og hun viser mig online, og hun gør et helvede stort stykke arbejde. Og hun har bare sko. Jeg betaler hende ikke og gør ikke noget. Det kan sagtens lade sig gøre. Man skal ikke være bange for de der mennesker, som er lidt kendte, eller som er lidt sejere, eller som man ser op til. Men de er bare mennesker. Ja? Ja, den famøse sofa. Den er ikke særlig pæn. Den blev nødt til at komme med. Fordi rigtig mange spørger, hvad med fundraising, og hvordan skal jeg rejse penge, og vi skal også lige finde ud af det her med money, og så videre. Jeg har en burn rate, og alt muligt lort. Den der sofa, den sov jeg på i 14 dage, da jeg var i Spanien, og producerede min første kollektion. Den er 1,20 lang. Er ret høj. Det var mega nogen. Og jeg spiste tun af en dåse, og du ved, helt low-key. Det er bare for at sige, at man kan lave rigtig meget med rigtig få ressourcer. Hvis du snakker med mennesker, hvis du har et godt produkt, hvis du tager tingene i den rækkefølge, du skal, så kan du godt komme ret godt afsted. Du behøver ikke rejse 2 millioner. Du behøver ikke sidde og regne ud, hvor langt din burn rate er, eller hvornår du skal lave en A-runde. Det er lige meget. Start nu bare. Start med det, du har. Byg på det, du kan. Snak med dem, der er omkring dig. Find de mennesker, der kan hjælpe dig. Og så kør med det. Og hvis du har fat i noget rigtig, rigtig fedt, så kommer de der penge nærmest af sig selv. Så ligger de jo mærke til dig. Og det skaber en vis respekt, at man har bygget noget selv. At man har lavet noget organisk. Det er der rigtig mange penge, man der har respekt for. For investorer kan godt lide at se, at du ved, hvordan du bruger dine penge, og at du kan vokse. Så det er ikke fordi, man bare skal have ideen at gå ud og rejse de der 24 millioner. Det er en vigtig pointe. I skal lige læse den der. Selvtillid. Man skal tro på det, man laver. Hele tiden. Altid. Alle dage. Selvtillid. Og det er en forfærdelig kliché, at fake it till you make it, men det virker. Så selvom du har en lortehård dag, eller du føler dig som udskidt æblegrød, eller det der produkt, du har lavet, det var der nogen, der lavede meget bedre. Så rejser du dig op og stiller dig på mål for det, du har lavet, og tror på det. For hvis ikke du tror på det, hvem tror så på det? Så det er virkelig, virkelig vigtigt, at man har selvtillid. I hvert fald på ydersiden. Så kan man gå hjem og græde til sin kæreste, eller drikke sig fuld, eller ringe til sin mor. Det gør jeg også ret tit. Men man skal se ud, som om man tror på det. Ja? Ja, tak. Jeg tænker, at I måske har spørgsmål til de her 2 seje, modige iværksætterkvinder. Så har vi en mikrofon, vi gerne vil tage hen til jer. Er der ikke nogen, der har lyst til at stille et spørgsmål? De har simpelthen fortalt alt, hvad I har brug for at vide. Ja, ræk hånden op, hvis I synes, I har et spørgsmål. Jeg kan få et spørgsmål. Ja? Ja. Hvis jeg har lyd. Du har lyd, ja. Hvem herinde vil gerne bygge en virksomhed?
hvad er svært? Hvorfor har du ikke bare gjort det? Fordi hvad? Fordi du ikke er gået ud af skolen endnu. Kan man ikke bygge en virksomhed, når man går i skole? Har man ikke her meget tid og ikke særlig mange udgifter? Præcis. Du har ikke tid? Okay. Okay. Ja, jeg vil våge at påstå, at når man er i skole, er det bedste tidspunkt til at bygge en virksomhed. Fordi du har et fundament, der allerede eksisterer. Du skal ikke ud og søge job, du skal ikke arbejde hele dagen, du skal ikke sørge for at betale dine regninger. Nu ved jeg godt, jeg er lidt irriterende. Men det er det bedste tidspunkt til at prøve ting af. Kender du det første eksempel, at hende der har lavet den der elastik, hårelastik, som ligner sådan en telefonledning? Hun lavede den, da hun var 17. Der er ingen undskyld, kan du godt høre. Jeg skal lige høre dig, fordi du startede også på et tidspunkt, hvor livet ender så lidt sort ud, ikke? Altså, nybagt mor til nummer to og skilt og så videre. Altså, hvordan finder man det der drive til så at komme i gang? Eller er det måske netop, når det ser det sorteste ud, at man har behov for at tænke nyt? Er der lyd på mig? Ja. Jeg vil sige, det var netop, da det så aller sortest ud, at jeg fik energien og mit drive. Jeg nåede ikke at sige det, tiden blev presset, men lige da jeg blev nyskilt, to små børn, min yngste søn fik meningitis og blev indlagt. Det var faktisk det, der skulle til, før jeg for alvor sagde, nu kører jeg bare derudad, fordi det kan næsten ikke blive værre. Og så længe jeg har mit gode helbred, og mine børn er raske, så er det bare med at køre på. Går det helt galt, så kan man altid gå tilbage og lave noget andet. Men jeg vil fortryde. Jeg plejer altid at sige, hellere sidde på plejehjemmet og fortryde noget, man har gjort, end noget, man ikke har gjort. Så mit drive har i hvert fald været, når det har set allermest sortest ud i mit liv, så er jeg bare bullet derudad. Jeg skal lige høre her til sidst fra jer begge to første affædring. Har I sådan flere vilde iværksættere?